Ja. Vi skal spille Handbrake, Wallet eller Valet. Det ved jeg sgu ikke, hvad det hedder. Men det finder vi ud af. Det gælder simpelthen om at parkere en bil. Man må ikke ramme de der. Går man fuldt smadret, og så skal man trykke, så skal det lige koordinere. Sådan der. Første. Så gælder det bare om at parkere så mange biler som overhovedet muligt. Kan man også parkere til den anden side? Ja. Spændende. Åh, der er tæt på. Og lidt til den anden side, Iles. Han er bare mester til det der. Mesterparkering. Åh, der er tæt på. Hvor mange fik du? 8. 8. Tager du den bare til siden, den side, den skal parkere til? Nej. Nå, hvad skal de? Brug begge hænder. Hvordan det? Du gør. Skal jeg trykke en gang? Bare en gang? Ja, så parkerer den. Så drejer den. Okay, sådan der. Nu er vi med. Så er vi med. Ej, hvor er det for sent, mand. Bare hvor er koordineringen overhovedet? Den er helt væk. Sådan der. Ja, det er ikke sådan her, man kører på vejen. Det er ikke så smart. Tukke. Tungen i munden. Ej, undskyld. Hvor meget fik jeg? 10. Så er der tæt på. Du er tæt på. Det skulle jeg til at kunne slå. Kommer du til at køre så vildt? Der er bare en sidste nummer. En. To. Tag en gang med. Siger man Handbrake Valley? Eller Wallet? Wallet. Kan man det? Ikke. Så Handbrake. Så. Det er håndbremsevinding. Blandt. Okay. Der var du. Så, jeg ved, om du tager akkorden den her gang. Det kan godt se sådan noget. Hvordan? Og der er en. Kom lige lidt for langt. Hvis han har ej, hvad lige kom der? En af hans kredskammerater. Der er sikkert også en plan om et eller andet gaming. Kunne man forestille sig? Ja. Lige nu er den 8. Jeg har ikke prøvet det før. Det er Tobi, der har den. Hvad synes du om det? Hvor mange donuts skal den have? Kaffe! Giv mig kaffe! Ja, det, nej, det kan vi ikke. Ikke lige nu. Hvad siger du? Nå, ja. Men jeg tror, vi siger, at det er fint, så. Tak for det, Tove. God dag til jer derude. Hej, hej. Halløj. Halløj. Husk, hvis jeg har lyst... Hvis jeg har lyst til at like vores videoer, så gør det lige. Fordi vi vil rigtig gerne lave mange flere videoer.
Og så er det jo fedt at, se, hvor mange der, følger os og gider være med. Ikke? Så masser af videoer herfra, både for Laura og Tobi og Tristan. Husk at tjekke Tobi Bold ud, hans YouTube-kanal også, og Tristans Hule. Det er deres YouTube-kanaler. Men det var lige alt for mig og Laura. Ha' det dejligt.